Stavanger er Norges, om ikke Europas, oljehovedstad. Men du, Kurt Hansen, hva er det du er i ferd med å gjøre? Nej, jeg er i færd med at flytte Gathering fra Oslo og til Stavanger. Og hva er Gathering? Gathering, det er datafolk, som har sit årlige møde og konkurrerer i tegning, animering, musik, lyd på datamaskiner. Og det vil sige, at vi kræver store, gode forhold og jobber og mye strøm. Og derfor at flytte en sådan ting fra Oslo og til Stavanger er i udgangspunktet det mest interessante, du nogensinde kan gøre. Fordi idrætshallen i Stavanger er vel en af de haller i Norge, som har mest strøm indlagt fra begyndelsen af. Så det naturlige udgangspunkt var jo at tage den. Så nå skal altså idrætshallen i Stavanger bli hovedstaden for datafrikere, for å si det sånn, altså i Norge? Ja, hvis du vil kalde os for frikere. Vi har jo kæmpet i flere år imod akkurat ordet frikere og få dem til at kigge lidt mere seriøst på det. Og seriøst, det er det jo i og med, at alle datafirmaerne der, de er der jo og kigge efter, om de kan finde nye rekrutter og få nye folk inden for firmaerne. Fordi de, som vokser op og lærer dataen hjemme og sidder og nørkler og gør de forskellige ting og programmerer, det er de, der virkelig kan det. Ja, der er vel nok så mange myter rundt data og datafolk, og det er vel en av de tingene dere vil forsøke å få slått i hele en del av disse stygge ryktene og vise hva egentlig er mulig på data, går ut ifra. Ja, for det, hver eneste gang vi har haft det tidligere, så har medier jo desværre kommet og overfaldet os. Og de har gjort det på det mest stygge tidspunkt, de kunne gøre det på. Nemlig, når vi står og skal tage imod 1000, 1500, 2000 mennesker og rigge op dataudstyr og have dem i gang. Fordi at de grupper, der skal konkurrere, de konkurrerer i at lage en demo, som kan sættes ind i en datamaskine og kan spilles som en liten film. Og der er det en bor i Trondheim, en bor i Oslo, og muligvis en i Stavanger eller en i Bergen. Og de mødes der og har lagt hver sine ting. Og så strikker de det sammen på Gathering. Og i de 5 døgn eller 4,5 døgn, vi holder på, der er de i aktivitet med lyd og billedhistorie over hele salen. Og sådan en ting som Gathering, når den har været i Oslo, så har forældre rundt omkring ringt til mig og spurgt, hvordan og hvorledes de kunne sende 12, 13, 14-åringer ind til Oslo i 5 døgn, og så være i en halv med datafolk. Og så specielt når medier har fokuseret sådan på, hvor farlige vi var, hvor mye vi kunne gøre og alt det her. Og alle de årene der har de kommet det første døgn, og rent udsagt irriteret os som fluer, du ved, der kommer ind i en stue og skal sætte på nos eller brille, når du skal se et eller andet. Og det må bare være slut nu. Kommer der mediefolk det første døgn nu, så får de besked på at gå rundt og kigge, og lade være med at gå i vejen. Om torsdagen, når vi kommer frem til, at de forskellige ting begynder at være færdige, så vil det blive vist på skærmen derinde. Og der håber jeg, at de for en gang skyld vil bringe os, akkurat som de bringer Melodi Grand Prix, og viser, hvad de her unge mennesker kan. For det har de gået glip af hver eneste gang. For når de har brugt det første døgn på at finde ud af, hvad vi ikke var, så var de blevet så irriteret, at de ikke ville være med mere. Og der så vi dem aldrig på afslutningsfasen. Og samtidig med det, så kan vi sige, at de fleste fjernsynsselskaber, som virker i Norge, de har bragt filmer på data og fra data, som var lagt i Canada og USA. Og hvorfor gør de det, når vi har ungdommer her, som gør lige så godt et arbejde? Hvorfor viser de aldrig de? Ja, det var det. Og dere slår vel egentlig veldig hardt ned på kriminalitet og uting, hvis jeg har forstått. Ja, selv leder jeg noget, der kaldes for Safex International, norsk afdeling. Og det er jo virusbekæmpelse på data. Og ser vi noget kriminelt, eller ser vi noget af alt det, der skrives om i medier og avisen i dag, så slår vi hardt ned. Er der for eksempel nogen, der begynder at have billeder på skærmen, som ikke hører hjemme i sådan et samfund, eller andre ting af grov grad, som der står om i avisen, så har jeg specielt tang med et godt isoleret håndtag,
Og jeg tager ikke 5 plade for at klippe ledningerne til apparaturet. Og jeg begynder hen ved stikkontakten, og jeg klipper han i små stykker, helt frem til maskinen. Og så tager jeg gutten eller manden i kraven, og så er det ret ud. Ret ud. Så der er altså ikke nogen fare for de unger eller familier som da skal komme og se på her, for også at se noget ufint. Det vil de altså blive spart for her. Jeg kan ikke garantere, at de bliver spart for det, men vi gør, hvad vi kan, for at det i hvert fald ikke skal være der. Fordi det her, det er kort og godt musik, tegning og animering på data, det drejer sig om. Og alle andre ting, jeg har set det på de forskellige pladser, jeg har været. Det er rigtigt. Men der er også blevet slået hardt ned der. Og denne gang, der ved de, at jeg er der. Og de ved, at jeg finder mig ikke i det hele taget. Så jeg tror ikke, der bliver nogen som helst af den slags ting. Kan du nævne lidt af det, som egentlig vil foregå inde i hallen? Der er blevet lagt frem en brochure, ja, så folk kan få ved at henvende sig til ATV. Ja. Og inni der står der jo egentlig nok så mye interessant. Kan du fortælle os lidt om hvad som er inde i brochuren? Altså brochuren, først er den skrevet på engelsk. Og det har vi gjort udelukkende for at presse ungdommen til at blive flersproglige. Og det viser sig, at de unge mennesker, som jobber med data, de er mye bedre i engelsk end alle de andre. Og er mye længere fremme på et mye tidligere tidspunkt. Men der bliver, som sagt, konkurrence for Amigaen. Der bliver konkurrence for PC'en. Og hovedkonkurrencen der, det er en demo-disk, hvor de i en kreation af bevægelse og lyd og billeder skal logge en form for film. Eller eventuelt senere reklamefilm. Vi har igennem årene spekuleret på at få sponsorer. Og det er vi næsten nødt til at komme hen og få nu. Fordi at vi fik jo et chok, når vi skulle til Stavanger. På grund af priserne, men det skal jeg komme tilbage til. Men det her med at se, hvordan der vil læse folk gå ind på datamaskinen og programmere ind alt det, der skal ske, og hvordan de ved hjælp af tegn på en skriveplanche sætter op ting og sager, som søger at dannes et billede på skærmen, og at det billede pludselig kan begynde at bevæge arme og ben, eller en kugle kan hoppe og danse og spredt og alt det her. Det er jo det, der er hovedsagen, og der skal de vise, hvor gode de er til at programmere sådan en maskine til at lave de mest fantastiske ting. Nu er der snak om, at denne gathering skal være i en 4-5 dager, men du snakket om, at de bruger betragtelig mye længere tid på at lage det, som egentlig kommer til at blive vist. Det er rigtigt. Og hvor lang tid er det egentlig med snak om for at få... Det værste eksempel, jeg har hørt, det er 3 år for at logge sådan en demodisk. 3 års arbejde, altså. Ja. De sitter da hjemme i næsten de få frie timerne de har da udenom det, så de kanskje ellers jobber med for at få til dette her. Ja, det er rigtigt. Og derfor kan du sige, at datakriminalitet med hensyn til kopiering af programvarer, det er en forfærdelig uskik også. Fordi de folk, der har siddet hjemme i lang tid, eller har jobbet i et firma i lang tid, for at få det her til at virke. Hvis ikke de får beskyttet det på et eller andet vis, sådan til at originaliteten på disken kan beskyttes, så er det jo forfærdeligt at se deres varer på skærmer rundt omkring på alle pladser, og så får de ingen betaling for det. De er jo afhængige af, at publikum de køber de ting, de har lagt. Men de ting, vi logger på gatheringen der, det er lagt som en hobby og som en spændende ting. Og den bliver jo massedistribueret bagefter, sådan til alle kan få på bosserne og se, hvilke filmer der er lagt, hvilke tegninger der er lagt, hvilke musikstykker der er lagt. Selv har jeg hjemme på min datamaskine, der er 80 forskellige musikstykker, som er lagt på data med hensyn til alle instrumenttyper. Ser man noget med sang i og alt muligt. Vi traff på dere ute på en messe som Televerket holdt, eller Telenor. De skal stille med x antall telekabler, og hva skal datafolk med en hel haug med telefonkabler? Vi har ikke brug for telefonkabler i det hele taget. Men når vi er i gang derinde,
så sidder der 10 eller 100 gange så mange hjemme ved datamaskinerne sine, og er interesseret i at følge med i, hvad vi logger, og hvor langt vi er nået. Og på Gathering der skal vi have en maskine, vi kalder for Big Blue, og den vil have ledninger ud til apparater i hallen, så de i hallen, de kan gå ud og surfe på internet over Big Blue. Surfe, unnskyld at jeg avbryter, men surfe og internett, det er noe vi har hørt veldig mye om i det siste. Der står blant annet en bok utstilt i de fleste kiosker, hvordan å bli kjent med internett. Ja. Og her snakker du om surfing og internett. Og er dette også noe som kommer til å være til stede på Gathering? Ja, og det er vel mange, der kommer for at få lov at prøve at jobbe op mod internet på Gathering. Fordi at hvis de sidder hjemme og skal bruge telefonen til det samme, så vil det koste dem mange tusinde kroner på ganske kort tid. Fordi de betaler desværre alt for mye for at få en sådan ledning til et internetsystem. Men nu skal det starte op i Stavanger også, så vi kan få internet som en lokal samtale, hvis vi køber os et medlemskab på internet. Og i hallen vil Big Blue være sat op, og der vil 500 mand samtidig i hallen kunne gå ind på Big Blue og få kontakt med internet og lære at jobbe med det. Og der koster det ikke mere end at trykke på apparaturet for at komme frem til internet. Veldig kort fortalt, Kurt, hvad er internet? Internet, det er et verdensomspændende netsystem af dataoplysninger og datavarer, som er shareware, frivarer og alt muligt, som bruges rundt omkring i studentermiljøer og højskoler og højere læreanstalt og alt det her. Sådan til, at alle kan lære alt om alle. Hvis jeg for eksempel vil have mig en hytte eller et hus i California, så kunne jeg slænge den ud på internet, og så spørge, om der var nogen, der kendte nogen i California, som havde en hytte eller et hus til salgs. Og jeg vil garantere jer for, at jeg fik svar. Vi kan jo tage det eksempel, som der var skrevet om i avisen her for et par dage siden, med at en rut fra et eller andet sted i USA søgte lærerjob i Stavanger, og hvor en Oslo-type svarte på internet, hvad Stavanger var. Så om han skræmte hende totalt der, det ved jeg ikke, men hvis vi andre havde fået fat i hende før, typen i Oslo havde svaret, så har hun fået sandheden at vide om Stavanger. Så her kan man altså næsten søge om både jobber, hus og andre ting via internet. Altså, så det er en mer eller mindre slags stor møteplads, samleplads dette her, da, så vi kommer i kontakt med hverandre. Helt kort og koncist. I dette øjeblik her ved jeg så nogenlunde, hvor mange der kommer på Gathering. Og dere ude omkring, som ser på os, har ikke set en annonce i avisen. I har ikke set noget som helst reklame med Gathering. Udover den der leaflet eller brochure, som vi har og kan sende ud. Som I kan have set, efter de har fået besked hos os. Bare de 500 leaflets, der er gået ud allerede nu, de er kommet via modem og internet, eller via bosser i Norge, som driver med programvarer på centraler der. Så. Og det vil sige, vi kan hente vores avis eller vores medier igen løse lufter. Så altså pressen har ikke været behjælpelige, men via deres egen presse, altså internet, så har da den oplysningen gått ut, og da har dere fått respons fra en del forskellige land faktisk. Ja. Det? Jo da, vi har fået fra Tyskland, England, Sverige og Danmark. Og her er det bare unge, spreke kropper som kommer til at være til stede? Ha! Nej, det her det er vel det stævne, som der kommer størst forskel i alder. Plus at der kommer handicappede på alle mulige fasonger. Fordi her kommer de for at møde de, som bare har været trykt ned på papiret, eller bare har været en stemme på telefonen. Og de har skrevet kilometervis med breve sammen igennem det sidste år, og nu kommer de her, så skal de finde hinanden i salen og skal få hilst på hinanden. Fordi at vi snakker om forskellige ting inden for dataverdenen. Snail mail for eksempel. Det er, hvis du sender et brev med posten. Ja, vel. Hvis jeg skriver et brev derhjemme, så kan jeg smelte den over til kompisen lige så færdig. Når jeg er færdig, men bare ved at
slå på telefonen og så sige, sæt på modemet dit. Så går jeg ind på hans maskine og lægger ned brevet. Så kan han læse, hvad jeg sidder og logget. Ja, vel. Så det her, det er mye større og mere ufattelig, end de fleste kan forestille sig. Så de som har hørt litt om data, begynt å lære litt om data, de burde så absolutt ta seg en tur ned på The Gathering for å se hva det egentlig dreier seg om. Altså. Ja, nu siger du The Gathering. Ja, du vil nesten si The Gathering. Nej, fordi The Gathering, det er Crusaders i Oslo, som har haft det de 3 årene tidligere. Og det er beskyttet. Vi har fået lov at låne navnet Gathering af dem for denne gang. Og det er bare for at logge samlingen, og så få en samling i år. Ellers har det ikke blevet nogen samling. Og det var jo veldig lett å få startet og etablert dette her i Stavanger, var det ikke det? Jo, jeg troede det. Jeg synes, jeg havde verdens bedste plads. Idrætshallen, tennishallen ved siden af med sovepladser, Mosvangen Camping. Jo, det var så fantastisk og så ideelt. Altså, jeg startede op optimistisk til 1000. Og ja, når jeg skulle have mig i idrætshallen der, så opdagede jeg, hvad reality det var. 258.000 koster lejen for idrætshallen i 5 døgn. Og der betaler vi for et døgns opringning og 2 døgns nedrækning. Men når vi fik forklaret Stavanger Kommune, hvad det drejede sig om, så fik vi prisen ned i 130.000. Altså fra 250.000 så var det første sjokket du fik. Så ja. Kom du da i hvert fall ned på en leiepris på 130. Ja. Og 5 dage efter, at vi havde sagt ja til at starte med 130.000, så fik vi at vide, at hvis det var et religiøst foretag, der skulle have haft det, så ville de have fået det for 50.000. Ja vel. Så her er der altså en skille på leiepriser utifra hvem som skal leie det. Ja. Men der har vel kommet flere sjokk enn akkurat bare det ene? Ja, du ved, det er jo Stavanger. Ja, det er jo Stavanger, ja. Stavanger og byråkrati, Norge. Du kan sige, at oliebyen her, den er farlig. Fordi at der har vi oliepriser. Vi kiggede på tegningerne på hallen. 32 udtagspunkter i taget med 3x25 watt på hver og 380 volt. Fantastisk. Det er jo det ideelle for os. Ja. Men nej, skal du have strømmen ned fra taget, så skal du have ledningsværk og omformer på gulvet. Og det er 50.000 til. Det var 50.000 til. Ja, og det har vi aldrig betalt tidligere. Og tidligere har vi betalt 40 til 50.000 for en halv, og så betalt for strømmen vi bruger. Men nu har vi halv med strøm gratis. Men vi skal have strømmen ned, og det er ikke gratis. Det er ikke gratis. Og hvis ikke der er nok strøm i de kontakter, der er i taget, så har vi en svær kabel, der kommer ind med et par tusind watt på også. Eller 1200 watt er det vist. Og hvis vi skal ind på den, så tør jeg ikke spekulere på, hvad det koster. For når jeg var i forbindelse med de, som ægte rettigheder og havde ting og sorger til hjælp og brug, så fik jeg jo det næste chok. Vi skulle have bord, vi skulle have stoler. Ja. Ude på Jæren kan du lege en stol for 3 kroner og et bord for 5. Men når du går til Stavanger Forum og skal have sat op borde til 2.500 mennesker, så var der en sådan oliepris. 90.000. 90.000, ja. Ja. Først leier dere hallen, og så må dere pittelmann betale 90.000 for at få låne stolene. Og 50.000 for, strøm, for udstyr for at få strømmen der. Det er 140.000, som kommer i tillæg. Det er jo mere end nok det er alene til at få folk til at give op, men du slås videre. Ja, jeg har jo haft gode sponsorer tidligere, og glædet mig til at få de på banen igen. Så firmaer, som har støttet os tidligere, de er jo gået konkurs. Og konkursbehandlingen, den har taget så lang tid, på grund af det amerikanske retssystem og Bahamas og alt det her, så det kan være mange år inden. Men jeg har mistænkt andre datafirmaer for at der knækket de. Men det er ikke rigtigt nok der. Vi skal ikke diskutere, hvilket datafirma det er, og hvad der er bedst. Vi skal i hvert fald mødes og konkurrere, uanset hvilket dataapparat du bruger, og skal have kos ud af det. Så vi har mistet vores hovedsponsor. Så gik vi, men vi fik en ny. Og den nye der,
sponsorer os med varer, som bliver solgt i hallen. Nemlig Coca-Cola. Og når vi gik til hovedfirmaet Coca-Cola i USA, så er de nej. De har netop givet 300.000 til Canada, hvor der også er et gathering i år. Og der er også et gathering i Sørfrankrig i påsken. Så 300.000, det var nok, så de. Men vores lokale mand her i distriktet har sponset os med varer, som kan sælges. Og dermed er vi i gang. Så der er altså nogen her lokalt som ikke sitter på sin store kjepphest og tror det er noe. Der er nogen som har troen på dette her og er villige til å hjelpe, altså. Det er det, men trods det, så er der en spærrelinje stadigvæk. I kontrakten står der, at vi skal stille garanti for de 130.000 plus 5.000 for oprydning i hallen efterpå. Hvordan vil man bære sig af med at stille en garanti på 130.000, når at varen skal sælges først? Ja, det var det. Og det er noget, du har jobbet med og stanget hovedveggen en del med at få det. Jeg må jo rundt og få folk, som vil stille garanti, og så sponse, så vi kan op på de 130.000. Om vi har brug for de eller ej, det ved jeg ikke, men jeg tror ikke det. For kommer der 1.500 datafolk der, så er der 300.000 i indtægter på, at de kommer og skal være i hallen. Ja, for de skal vel betale en vis sum for at få De betaler en vis sum for at få lov at deltage, ja. Men den sum, den er sat op sådan til, at den er sat op til, at med 12-åringer kan få listet ud af lommen på forældrene de 250 kroner, det koster. Det koster 250 kroner for deltagerne at deltage. Ja. Og så koster det 5 kroner, eller 10 kroner for at sove. Og det vil sige, at der har vi tennishallen som flot seng med, at de tager med underlag og soveposer. For tidligere har de benyttet chancen til at sove i hallen. Men der er noget, der hedder brandfare og risiko, og hvis der skulle ske ulykker og den slags ting, hvis der skal være søg i hallen. Ja, men snakker om brand, du måtte innom brandvæsen også. Det er ikke bare at sætte op nogle bord og samle nogle folk. Nej, i og med at der var Melodi Grand Prix, der de her 7.500 inden da, så tror jeg også, det var let der, men brandvæsenet har faktisk været nogle af de snilleste så langt. Ja, for det var bare at forklare dem, hvad vi ville, og hvad vi ville holde på med. Så fik vi besked på, hvor stor afstand der skulle være mellem bordene og vægge og alt det her. Og nu har vi lagt den afstand i vores planer, plus at vi har lagt ekstra afstand ved alle bordenderne på de 40 meter lange borde, vi skal have. Fordi der kommer jo vores venner, som har handicap, og de skal have sådan til, at de kan komme rundt i salen. Ja, for mange af de handicapper så er vel egentlig i PC, Amiga, det er vel mere eller mindre næsten den eneste kontakten, de har med omverdenen. Og... Ja, de er vel de, som er Televerkets største brugere med hensyn til at kontakte omverdenen og bryde ud af den ensomhed, det kan være at være hjemme. Og det er jo ganske interessant, at du møder op en eller anden plads, der du har snakket med en person over dataen i 1 år eller 2, og pludselig en dag, når du sidder på en eller anden samling der, så kommer der en rullestol op, og senere der klapper dig på ryggen og siger, hej, her er jeg. Og du ved, du har aldrig spurgt om, hvem manden var, og hvordan han var, alt det her. Men du har jo dannet et billede af han der, på grund af humoren og friskheden og alt det her. Og når du så ser, hvem der kommer der, så får du jo chok i første omgang der. Men i og med, at du har haft så god en kontakt hele vejen der, så er det chok jo ganske let at overvinde. Så etter dere har været på brandvæsenet, dere har fått satt op nye planer, dere har gjort betragtninger, at de handicapper også skal få komme sig rundt, dere har fått en sponsor på brus. Nå forstår jeg, at du skal ut på en længere rejse med lastebil her. Hvad er det bag dette her? Det er jo igen det her, vi skal jo spare penge for at få råd til det. Og dermed så kan vi sige, at vi skal have spåndplader til at lægge oven på bordene, fordi der findes jo ikke borer, som er store nok til at sætte en 8-10 datamaskiner op på. Så der tager vi at sætte op borer i hver ende af en spåndplade, og så har vi datamaskiner hen på midtregner den igen, og så laver vi bordene de her 40 meter lange med datamaskiner på begge sider. De Crusader, som har lagt det tidligere, de har 150 spåndplader og en masse elektrisk udstyr.
Så der kører jeg til Oslo fredagen før gathering og henter det. Og så tager jeg med mig hjem igen vores 2 bedste elektrikere og lader dem dirigere ungdommer, som går på skolerne her, når vi skal sætte op det elektriske systemer. Så ungdommen her, de får lært lidt også og får chancer til at prøve sig. Så er der altså en chance for ungdomsskoleelever til at få lov til at være med og få gjøre ting i praksis også, altså, for at hjælpe til. Så det her burde jo ungdomsskolerne da følge op og ta kontakt med dere, i hvert fall de som har innenfor elektrikere. Jeg har allerede de elektrikere, jeg skal bruge. Du har allerede fått det? Ja da, jeg har været og spurgt eleverne direkte. Det høres jo ut som du har holdt på nok så lenge for oss å få til akkurat dette her. Hvor lenge har du egentlig holdt på å jobbe med det, ditt lille projekt? Jeg gik ud af døren i Ryggenhallen i påsken i fjor om lørdagen og tog hjemturen der med bus og Haugaland Dataforening, som var med mig ind på bustur. Og der havde vi hele brønden bag på bussen fyldt med dataudstyr. Når vi kørte derfra, der var jeg allerede fast bestemt på, at nu skulle det være sidste gang, at vi skulle rejse til Oslo, uden at de havde været her. Du har vel dine videre planer også? Skal det forbli i Stavanger, eller skal det tilbage til Oslo, eller skal det bevæge lidt rundt på sig andre pladser i Norge? En ting er mine planer. En anden ting er, hvad de andre bestemmer. Jeg har fået lånet det i 1 år, og håber på at bevise, at vi kan. Og hvis jeg får lov, så er planerne mine at rykke nordover næste gang. Og første standpladsen, jeg tænker på, det er Bergen. Og så kan vi jo sige igen der, at vi må holde os inden for et område, hvor alle kan komme til fra Nordeuropa. Så 3. gangen, hvis jeg får den der også, så er jeg helt hysterisk på at få vikingskibet. Da er det vikingskibet, som står som mål. Og kan I forestille jer vikingskibet med elektriske generatorer stå udenfor at svive, for at levere nok til, hvad vi kan samle der? Fordi hvis jeg får den her i havnen og er færdig med den, så begynder vi allerede da at reklamere for vikingskibet og undersøge prismuligheden der. Men der slipper vi ikke udenom, at vi skal have sponsorer, som har penge, der skal i orden. Ja, vi snakker om sponsorer. Vi har været innom Cola, og Cola forbinder med kino. Du snakker om, at de skal producere film, og film med Cola. Hvad har dere da egentlig at tilbyde publikum? Ja, det er ikke mere end 14 dage siden, at en nordmand lagde musikken på data til Coca-Colas nye reklamefilm. Uden at han havde været innom gathering. Ja, og ting, som aldrig har været prøvet, og som også ligger og lurer i baghovedet, det er, hvorfor egentlig ikke finde et firma, som har lyst at logge noget på data, og så udfordre os til at tage det på næste gathering. Og hvis det er for stort et projekt, hvorfor så ikke lade os få firmaer i Norge til at udfordre os til, at i vikingeskibet, der mødes vi, og så håber på at have 5 eller 10 firmaer, som vil have en ny reklamefilm og et nyt ansigt. Og så lad os gøre det for dem. Altså her skal de virkelige datageniene i Norge få sig noget at bryne på, og de som er med at sponse kan da få sig en virkelig bra ny ansigtsoppsløftning. Jamen, det er egentlig det, du siger. Ja, men det jeg også siger der, det er jo, at de, som eventuelt kan logge deres reklamefilm, kan risikere at være 12 år gamle. Uden at de ved det. Kvaliteten er nok så høj, altså ja, på sig alder. Ja, den er vældig høj. Jeg kan se 10-åringer programmere på data, som har gået sammen med voksne og større og fået lært det der. Og igen dataforeninger og de samlinger der, det er ikke sådan nogle krumrykkede nørder der, som går rundt og er gullige i fjes og snottet render på og alt det her. Altså en datafrik der er 2 ting, du kan kende han på, når at der skal være en gathering. Det er, at han har en colaflaske eller et cola-produkt i den ene hånd, og så har han en datamaskine under armen, hvor han fortvivlet prøver på at få en burger op til munden. Ja. Men nå sier at du får til en plads mellom 2.000-2.500, så sitter du foran sin maskin, ja. Og så har du da folk som vil se dette. Det vil ikke bli nok så trengt for en hvert enkelte person? Nej, faktisk ikke.
Der vil jo blive en udstilling op i indgangspartiet, hvor flere firmaer skal komme og præsentere nye varer. En af tingene, jeg kan nævne der, det er, at der findes et nyt produkt, som kan gøre en hvilken som helst maskine til en PC. Det hørtes jo interessant ut. Ja. Der er også nevnt i brosjyren storskjerm, kino, Ja. surround-system. Ja. Nå har vi mindre enn 5 minutter igjen, Kurt. Så nå får du virkelig lire av deg de få tingene som vi ikke har vært innom. Vi har jo filmer på laserdisk, som bliver vist i Ole Clemens i sit bokserum. Vi tager og river ned ringen hans, for vi skal ikke have noget blodig opgør der, men der vil blive vist blodige filmer der. Eller laserdisk. Laserdiskfilmer, Ja. Og i Storhallen, der kan vi jo sige, at vi skal have et lærred, som bliver 9 gange 12 meter, og så en laserkanon over på tilskuertribunerne til at vise over på det lærred på modsatte side. Resultater af de konkurrencer, vi skal have, og musik og store højtalere i hallen der. Vi skal få væggen i hallen til at sprække. Så med andre ord, med et surround-system, med laserdiskspiller, med filmer og det som blir produsert, så vil egentlig Stavanger kino bli en lille gutt å betrakte når det gjelder kvalitet. Filmerne, det er jo noget, der ikke er med i officielle program. Det er lagt for, at de, der er der, kan gå ind og slappe af til en film ind imellem og sidde og læne sig tilbage i en stol i et mørkt lokale og så bare følge med på ting, som de ikke selv har nogen indflydelse på. Publikum har vel også en mulighed for at stikke ind? Publikum har selvfølgelig en mulighed for at stikke ind der også, men det er spørgsmål, om de finder ledige sæder ind der. Men ellers så kan vi sige, at det, der bliver vist på storskærmen i hallen, der har vi jo alle de der sæder på tilskuertribunerne, som vi ikke kommer til at gøre noget med. Plus at de kan gå ned i salen og spørge og se på, hvad der bliver lagt. Og hvis det er sådan til, at de ser en, der logger noget lignende, som det de holder på med derhjemme, og hvis de går i stå i det, så kan de få et svar på det. Men da må vi nesten slutte av med, Kurt, og da kan vi jo si at de som ønsker brosjyren om The Gathering, eller Gathering 95, ja, så skal avholdes i Stavanger hva tid? Det skal afholdes i Stavanger fra den 11. til den 15. april i påsken. I påsken. Vi starter op for at mystificere det, så starter vi op kl. 00.00 dut imellem den 10. og 11. Så de som ønsker den brosjyren, de kan kontakte oss her oppe av TV. Ja. Og vi skal love at vi skal i hvert fall komme og ikke fremstille dere som noen kriminelle datafriker. Så vi får ønske deg lykke til med det videre arbeidet, og håpe at sponsorene her virkelig stiller opp, for dette her høres jo egentlig veldig utrolig ut. Ja, det er bare, at vi kan komme i gang nu. Vi skal have en garanti til kommunen på 130.000, og vi har frem til mandag tirsdag, den 22. 23. Der må jeg gå til Stavanger Kommune og så lægge frem det, jeg har. Og hvis ikke de er tilfredse med det, jeg har, så kommer vi ikke længere. Der er det kniven på struben. Og jeg har rent mine sko tynde på at rende rundt for at finde sponsorer. Og alle bruger os. Alle kender os. Alle ved, vi er der. Men pengene, de sidder hardt. De går til de etablerede, som har været der i alle årene. Så hvis her er det jo snakk om en garanti. Det er jo ikke snakk om penger som skal gis. Det er jo bare en garanti som skal stilles for ja. Hvis de vil give penge, så kan de gøre det jo, men det er garantien, der skal stilles for, sådan til, at vi kan vise, at vi kan komme i havn med det her. Men da får man nok ønske lykke til, Kurt, og jo, så skal vi i hvert fall følge opp den videre udviklingen. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med jer fremover, og så vise, hvad vi kan. Flott. Prosjekt.